Jeg er bare Camilla Martin, vil jeg helst sige. Altså, jeg vil helst ikke hænges ud som en ny Line Køben eller Kirsten Larsens efterfølger. Jeg vil helst bare være mig selv, altså. Det fik Camilla Martin heller ikke svært ved. Hun vandt sit første DM i 1991, hvor hun var 16 år, og blev hurtigt Danmarks i særklasse bedste i damesingle. Sidst i 90'erne udviklede Camilla Martin sig også til at være en af verdens bedste, og ved VM i Brøndbyhallen i 99 blev hun verdensmester efter en særdeles spændende finale. Camilla Martin og hendes kinesiske modstander Dai Jun vandt hver et sæt 11-6, men her i tredje sæt er det danskeren, der har taget teten og spillet sig frem til sin første matchbold. Spændingen i Brøndbyhallen ulidelig. Matchbolden misbruges, og 14 minutter senere står det 10-10. En finger fra Camilla Martin indikerer, at hun ønsker at spille en og ikke tre afgørende matchbolde. Og også selvom det betyder, at Dai Jun pludselig står med sin første matchbold. Et dristigt trick i den mentale krig mellem de to spillere. Men det virker. Serven går nok en gang til Camilla Martin, der får sin fjerde matchbold i kampen. Og så lykkedes det. Ingen på forhånd havde turt håbe på. Selvom tallene kan være svære at tro på, ja, så lyver de ikke. 11-6, 6-11, 11-10 betyder, at Camilla Martin er ny dansk verdensmester i damesingle. Og fortjent knus af kæresten Peter Gade og stort bifald fra hele Brøndbyhallen. Jeg synes, det er en helt utrolig kamp, vi spiller i dag, og jeg synes, det er en lige så god kamp som i holdfinalen. Vores spil står meget godt til hinanden, der er rimelig lange dueller, men det var jo lige ved at blive en gentagelse af holdfinalen, og jeg tror også, det er derfor, at jeg siger lige ud ved R10. Fordi jeg kunne ikke se, hvordan jeg nogensinde skulle få 3 point i træk igen. Så det var en chance, jeg tog i dag. Året efter nåede Camilla Martin igen en stor finale ved OL i Sydney, hvor hun mødte kineseren Gong Xiaokao. Men denne gang måtte hun nøjes med sølv. Jeg tror ikke, hun selv tror på det længere. Man kan se, at det gør Gong. Og det har hun også god grund til. Lys herude i hendes øjne der. Og der er den. Der kommer den. Camilla Martin må nøjes med sølv. Jeg kan ikke være utilfreds med den sølvmedalje, jeg har fået. Og jeg har tabt til en spiller, som var bedre end mig på dagen. Og så fortjener hun også at få guldmedaljen. I 2002 strøg Camilla Martin så til tops i den traditionsrige All England-turnering i National Indoor Arena i Birmingham. I finalen besejrede hun sikkert kinesiske Gong Ruina. I didn't expect this. I had a very tough draw and I knew I had to beat 4 Chinese if I wanted to win. But the crowd has been supporting me very well, so thank you very much. Men 2 år senere var det slut for en af Danmarks bedste badmintonspillere nogensinde. Hun stoppede karrieren ved Denmark Open, hvor semifinalen mod Xi Jinping blev hendes sidste på topplan. Camilla Martin taber første sæt 9-11 og kommer hurtigt bagud 0-4 i andet. Måske har tankerne taget over. I hvert fald er kræfterne sluppet op, og Camilla Martin indkasserer et af karrierens få æg 0-11. Game! Jeg vidste godt, det ville blive svært i dag. Det er en god spiller, jeg møder, og jeg har ikke mere luft tilbage til sidst, og hun vinder også fortjent. Jeg er bare rigtig glad for at nå til semifinalen. Det ville have været en lidt flad fornemmelse at blive slået ud i første runde, men det gjorde jeg heldigvis ikke, og jeg synes, jeg er blevet godt fremme også i dag, men det var bare ikke helt nok. Og det går i nettet, så er der sætter matchbold igen til Line Køben. Bare den nu vil komme denne gang. Line Køben havde været foran 10-6 i andet sæt af VM-finalen i 1977, men hun måtte ud i ombolde, før englænderen Gillian Gills blev besejret. Hey, hvor er det spændende. Den går ud, og Line er verdensmester. Er der nogen, der har fortjent det, så er det i hvert fald hende. Efter sejr på 12-9-12-11 over Gillian Gills. Og naturligvis enorm jubel i den danske lejr. Verdensmesterskaberne i Malmø i 1977 var de første officielle i badminton, og Line Køben endte i sikker stil øverst på podiet, selvom nerverne drillede en del i finalen. Jeg ville så gerne vinde, og det er klart, at jeg var nervøs, lidt nervøs, da jeg gik ind, indtil man får spillet i gang. Altså, jeg blev nervøs igen der på 10-6 i andet. Det har sin, det er jo naturligt, ikke? Hvorfor er det naturligt at blive nervøs, når man fører 10-6 og har matchbold? Jeg ville så gerne vinde på 10-6, ikke? Og publikum var med mig, de klappede hele tiden, ikke? Jeg var altså så nervøs, at jeg kunne næsten ikke holde på ketchen, da jeg skulle serve på 10-6. Men det var ikke kun i single, at Line Køben strøg helt til tops. Det gjorde hun også i mixdouble, hvor hun spillede sammen med Sten Skovgaard.
Og der er den! Se, Sten Skovgaard falder grædende om, tror jeg. Jeg tror, Sten græder. Men en helt fantastisk. Jeg tror, han er overvældet af nerver. Efter en kort tur over Øresund blev Lene Køben og Company modtaget og hyldet af masser af danskere ved ankomsten til Nyhavn. Danmark vandt guld i hele tre rækker ved VM i Malmø, i det Flemming Dels, her øverste billede, blev verdensmester i herresingle. Frem til 1977 havde All England haft status som de uofficielle verdensmesterskaber i badminton, og i 1979 sikrede Lene Køben sig så sin første sejr i den traditionsrige engelske turnering. Og et fremragende smash ud i forhånden. Trods nederlaget kan Conte dog smile endnu. Året efter genvandt Lene Køben turneringen, og i 1981 nåede hun igen frem til finalen. Og den er ude, som så mange andre før den. Og Sonai Quang er All England-mester med en sejr over Lene Køben på 11-1, 11-2. Og nu er Lene Køben matchbold. I de efterfølgende år mistede Lene Køben sin position blandt verdens allerbedste spillere. Men herhjemme var hun fortsat i særklassen, som her i DM-finalen i 1983. Helt fortjent sejr på 11-0, 11-1. En meget suveræn indsats af Lene Køben i finalen mod Nettie Nielsen. Og få måneder efter, ved VM i Brøndbyhallen i 1983, blev der så sat punktum for en imponerende karriere. Og der var den. 11-7. Og Jonja Kim videre i verdensmesterskaberne, men vores egen Lene Køben er færdig ved verdensmesterskaberne og færdig med sin badmintonkarriere. Det var hendes sidste kamp som badmintonspiller, det har hun sagt allerede for et halvt års tid siden, at hun ville stille op her og spille frem til verdensmesterskaberne, og så var det slut. Det er en kedelig måde at stoppe på det her efter anden runde. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, egentlig synes jeg, det er noget slud at snakke om, hvad der er kedeligt, og om det er fiasko, eller hvad det er. Fordi det er vilkårene, når man stiller op i en turnering. Det er vilkårene, når jeg har stillet op i de andre turneringer. At jeg har ikke på forhånd, det er ikke på forhånd givet, at jeg skal vinde, men stille op som alle mulige andre, og den bedste vinder sig. Erland Kops var en af verdens bedste badmintonspillere i 50'erne og 60'erne. Billederne her er fra finalen i det åbne danske mesterskab i 1968, hvor han er i færd med at besejre Svend Andersen, senere kendt som Svend Pri. Men det var først og fremmest de mange All England-triumfer i herresingle, der gjorde Erland Kops fortsat rangere blandt Danmarks allerbedste spillere nogensinde. I et interview fra 1997 så han tilbage på den første af triumferne. Det var i 58 i All England, hvor jeg kommer over og er useedet og kommer i finalen, hvor jeg møder Finn Kårø, og hvor jeg så vinder. Jeg tror, det var anden gang, at jeg vandt over Finn. Jeg havde været prygelknappen en del år, men så lige netop i 58 havde jeg vundet over ham en gang før. Og så vinder jeg så herresinglefinalen i All England, og det var lidt uhørt. Jeg mener ikke, at der tidligere har været nogen useedet, der har vundet. Så det var jeg voldsomt stolt af. I 1966, hvor Erland Kops for første gang i flere år ikke vandt herresingle, begyndte man i Danmark så at fokusere på, at hans tid som landets førende herresinglespiller nok var ved at være forbi. Svend Andersen fra ABC fik Erland Kops' badminton-trone til at vakle. I begyndelsen af året gik Svend Andersen meget stærkt frem, og blandt andet vandt han finalen om det svenske mesterskab, som Kops havde vundet 4 gange i træk. Er du ved at grave din egen grav som badmintonspiller? Vel, måske ikke helt at holde, men jeg hjælper måske nok godt nok til. Jeg tror, at det er den rigtige måde at se lidt stort på det hele og ikke være egoistisk, men prøve på at hjælpe Svend i øjeblikket, så vidt det er muligt, fordi vi står over for en sæson, hvor der står i Thomas Koppens tegn. Men Erland Kops kom stærkt igen, og her er han 30 år gammel i aktion i All England-finalen i 1967, hvor han besejrede Tanai Guang fra Malaysia og for sidste gang vandt turneringen, der dengang havde status som det uofficielle verdensmesterskab. Og især det år blev turneringen et stort dansk triumftog. Det blev til 3,5 mesterskab. Erland Kops vandt for syvende gang herresingle
og sammen med Henning Borg herredoblen. Mixdoblen blev vundet af Ulla Strand og Svend Andersen, og det halve mesterskab fik vi i damedobbel, hvor Ulla Strand vandt sammen med hollænderinden Imre Rietveld, der nu er dansk. Da spillerne vendte hjem, blev de modtaget af mange hundrede mennesker i lufthavnen, og der var også modtagelse på Københavns Rådhus. Kun Indonesiens Rudi Hartono har vundet flere år længere titler i herresingle end Erland Kops, der trods et stigende antal nederlag fortsatte flere år efter, at han havde toppet som badmintonspiller. Det, der har været halvdelen af dit liv, pludselig forsvinder. Du skal ligesom sætte noget andet i stedet. Og lige meget hvor godt man forbereder sig, så tror jeg, det er svært for alle mennesker. De fleste siger, at man skal holde op, mens man er på toppen. Mens laverbærene er grønne, og hvad man ellers kalder det. Og den havde jeg lidt svært ved. Ikke? For det første kunne jeg godt lide at spille. For det andet synes jeg måske nok, at de unge mennesker skulle have en chance for at ligesom tage hævn over de gange, man nu havde banket dem.